Hej, i dag er vi i Jerslev på multibanen herude, og kører lidt parkour og lidt fodbold herover. Og det er herude, vi arbejder med optøjer og laver fede augmented reality lag ovenpå legebaner og løbebaner. Det vil jeg fortælle lidt mere om nu her. Hej, og velkommen til. I dag har jeg besøg af Daniel og Kim og Mads. Og det har jeg, fordi at vi har lavet et projekt sammen her i det seneste semester. Faktisk jeres speciale projekt. Det hele det startede med, at vi skulle til at skrive det her speciale, og vi egentlig havde en interesse for Internet of Things. Og så blev vi henvist til Uffe, fordi vi fik at vide, at han var lidt en ekspert på området. Og han kom så med en rigtig interessant case til os. Ja, og det var noget, jeg havde i mit netværk fået efterspørgselen i virkeligheden, om man kunne lave noget fedt i den her retning. Og så tog I rigtig meget bolden på det. Jeg lavede noget til Toftesgårdsskolen, umiddelbart. Jerslevskolen. Jerslevskolen, ja. Undskyld. Ja, det er måske... Ja, hvor at, der er den her løbebane udenfor, og de egentlig ønskede, at der skulle være mere bevægelse i undervisningen. Ja. Så de ville gerne påføre den her løbebane et digitalt lag. Ja. Og det var så vores opgave at så finde ud af, hvad det var for nogle behov lærerne havde, og hvad for nogle behov eleverne havde, i forhold til, at man skulle lave sådan et udendørs klasseværelse på den her løbebane. Ja, hvor der var mere fokus på undervisningsdelen i bevægelsen. Ja. Så de to ting kunne kombineres ude på løbebanen. Så det, de har taget derude i Jerslev, det er, at de har taget en gammel fodboldbane, tror jeg det var, sådan en fuldstørrelse fodboldbane i den størrelsesorden. Og så har de lavet det til en multibane med en hel masse forskellige ting. Der er en kunstgræs, dobbelt bane. Der er en parkourbane, der er en skatepark, der er løbebane, udendørs klasselokale. Så det er faktisk meget spændende at være med fra, altså vi har set, hvor Ground Zero nærmest har bygget et eller andet op, hvor der ligesom står noget op. Det er jo fedt at se. Jeg var ude og se det i går, og med mine unger, de ville, i dag ville de hellere deroppe igen, end de ville gå op på Sommerland, så noget har de gjort rigtigt deroppe i hvert fald. De lavede undersøgelse med en 8. klasse derude blandt andet. Mm. Det var rigtig spændende. Vi havde en workshop med dem, ja. Hvor I brugte dimensionerne af skolen til altså fagene på den ene side, klasserne på den anden side, og teknologierne. Ja. Og hvordan de ligesom også kunne se, hvordan det ligesom kunne integreres sammen. Også ligesom for at få deres behov stillet på en anden façon. Og må jeg så stille journalistspørgsmålet her, eller hvordan det er? Hvordan ser det ud med fremtidens unge i Danmark? Er der håb? Det er nogle kreative unge, tænker tilbage på, der ikke i 8. klasse var overraskende ansvarlige, gik til den her workshop med sådan et åbent sind, og var frisk på at komme med, hvor mange idéer fik med, 40 forskellige idéer. Okay. Ja. Alt fra et AR-spil, hvor du kunne hakke dyr over til matematikspil med bur og pil, der folk gik i VR. Så okay. Det var interessant at se sådan... Så der er ingen teknologiangst, der er ingen... Altså umiddelbart var der utrolig høj viden omkring de forskellige teknologier. Mm. Altså. Inden vi gik i gang med workshopen, der holdt vi sådan en lille undervisningsdel, hvor vi ville forklare de forskellige teknologier, men det kunne vi nærmest godt droppe, fordi de var helt, men det var lige før. Var det mest for lærernes skyld? Ja, lad os sige det. Vi kom frem til et koncept, der hedder optøjer, som egentlig er sådan en... Det er en fordansning af augmented reality og IoT. Sammenblandet bliver det til A Riot. Ja. Ja, når man sætter de to forkortelser sammen, så bliver det til A Riot, og så Riot, det er optøj. Fedt. Så. Jeres uddannelse. Digitale interaktive medier, er det korrekt? Interaktive digitale medier. Pis! Okay. Okay. Jeg ved nogenlunde, hvad indholdet er, selvom jeg bytter rundt på rækkefølgen. Ja. Men I ligger sådan i, undskyld jeg siger det, spændingsfeltet, det bliver brugt for tit det ord, mellem hardcore teknologi, så det er ikke jer, der sidder og lodder og laver elektronik og så videre, men nogle af jer har kompetencer inden for udvikling. Creation, medieskabelse på forskellige måder, der har I noget jorden og neglene, noget erfaring og noget viden, og så brugerforståelse, behovsanalyser og sådan noget, som I lavede med skolen derop, både lærerne og eleverne derop, og det brugte I så til at spænde sammen, og så var jeg jeres tekniske bagstopper, kan man sige. Jeg kastede en masse elektronik på bordet, literally. Ja. Et af vores første møder, hvor vi snakkede om, hvad kan man og sådan noget. A Riot, hvad er det? Det er egentlig en digital læringsplatform,
som tager udgangspunkt i de rammer, som en løbebane den nu har. Ja. Hvor man igennem det her augmented reality ligesom får skabt et udendørs læringslokale, som du kan bruge til på tværs af forskellige fag. Ja. På forskellige niveauer. Ja, på forskellige niveauer. Ja. Altså umiddelbart er konceptet også i tre niveauer på en eller anden måde, fordi der er jo en platform, som er bundet op på, at underviserne skal kunne tilpasse de her aktiviteter og spørgsmål, der kommer undervejs. Og så er der selvfølgelig hele applikationen, både til underviserne, som ligesom kan følge hver elev derude, så er der også noget surveillance indover. Og så er der jo selvfølgelig app-delen til eleven selv, som skal udføre selve aktiviteten. Så det vil sige, at læreren kan sidde og planlægge aktiviteten, men de skal ikke nødvendigvis, læreren skal ikke være augmented reality designer eller kurs eller noget. Men de kan tage nogle elementer og så sige, den skal jeg bruge på tirsdag kl. 11 i matematiktimen for 4B. Ja. Præcis. Og så kan jeg trække den ind, og så får alle eleverne i 4B den opgave, eller hvordan? Ja, de får egentlig den samme sådan aktivitet i hvert fald. Ja, samme ramme. Ja, men opgaverne, de er så differentieret i forhold til elevernes forskellige faglige niveauer. Så helt ned på den enkelte elev kan vi simpelthen tune opgaverne. Ja. Fuldstændig. Og det er ret bladet. Og den platform, eller hvad skal man sige, det der kobler sammen, og det går ud fra, det er koblet op med en uni-login eller sådan noget, som eleverne kender. Yep. Og så kan læreren planlægge undervisningen på den måde, differentiere den ud fra, hvad eleverne vil, hvad de har gjort tidligere, hvordan det passer i forhold til anden undervisning, både den indendørs og den udendørs. og så sætte i gang, og så får eleverne det ud, hvad sker der ude på banen? Skal de skal have telefonen med? De skal have deres egne devices med, sådan set. Så går de ind ud på banen, og så vil de få et vis antal meter af banen. Og så i vores tilfælde har vi lavet et eksempel på et vendespil, ja, som kan skaleres op til alle fag. Den egentlig laver et augmenteret lag i forhold til nogle brikker, der ligger ude på banen. Og så vil, hvis Dan og jeg er på hold, så vil jeg skulle vende den første brik, og Daniel vil skulle vende den anden brik. Hvem står så med telefonen? Det gør vi begge to. Det gør begge to. Begge har telefonerne. Ja, så løbebanen fungerer som vores marker derude, sådan set. Ja. Som vores AI. Så du kan egentlig sætte elever sammen, som måske er på forskellige niveauer, så der er ikke nogen, der bliver undladt eller ikke tilgodeset på grund af et fagligt niveau. Nej. Okay. Ja, fordi vi fandt ud af sådan forholdsvis tidligt i processen, det her med, at elever, de havde nemmere ved at så blive udstillet i bevægelsen, så derfor så var det vigtigt, at man ligesom kunne skabe succesoplevelser på tværs af de forskellige faglige niveauer. Fordi det er ikke nødvendigvis ting til idræt, det her. Altså det er jo bevægelsen ud i alle fagene. Ja. Lærerne, de kunne få en rapport på, hvor mange skridt der for eksempel var gået, og ja, altså nu tidsrammen, der kan man jo sige, den er jo 45 minutter typisk. Oftest, ja. Ja. Men så generelt på et helt skoleår, så kunne man måske akkumulere den her data til at sige, at hele den her klasse har måske gået x antal kilometer, x antal skridt i hvert fald. Og så måske lave en eller anden gennemsnitlig kalorie. Ja. Og hvis I, man kan sige, det man også kunne med sådan en, det vil så, at man kunne via, hvis man så anonymiserer de data, så vil man på kommune og region og landsniveau i virkeligheden kunne gå ind og se, hvor mange kalorier har forbrændt på den her app. Hvordan, nu snakker vi om vendespillet som et konkret eksempel. Hvilke typer spil vil man kunne lave med den her... Jamen, det var lidt en af tankerne ved, at det skulle være en digital platform. Det var, at du kunne egentlig altid proppe en ny aktivitet på, hvis der blev en ny aktivitet. Så i princippet kunne du have alle mulige former for aktiviteter, der kunne foregå. Det kunne også være, vi snakker også om noget historie, hvor du kunne have en AR-verden eller et AR-objekt på løbebanen, hvor det kunne være, at vi havde om 2. verdenskrig. Men så har vi en kampvogn for 2. verdenskrig, så kan eleverne gå rundt og så få data eller information om de her kampvogn. Så lige pludselig kan få vist en helt kampvogn for 2. verdenskrig i fuld størrelse på løbebanen, samtidig med at jeg får undervisning og går og bevæger mig. Så hvad for nogle aktiviteter gør jeg på den? Det er sådan, der kan være alle verdens type aktiviteter det kan tilpasses til de enkelte fag, så at de mere teksttunge fag eller matematik, dansk, du kan egentlig bruge tanken var, at det skulle tilpasses til alle fagene. Ja. Variationen er i hvert fald er meget stor i hvert fald, men det handler også noget om, at i forhold til at vi har taget det der, altså der er ikke en fysisk objekt, der er med, det handler også lige så meget omkring, at underviserne ikke har alverdens tid til at forberede sig. Nej. Og det gælder både
altså før, under og efter aktiviteten. Ja. Så den tanke er jo også tænkt ind i forhold til. Så vi skal gøre det let for lærerne, vi skal kunne gøre det varieret for eleverne og differentieret. Mit forretningshoved siger også, at når du nu siger sådan, at vi kan have mange spil i det, jamen ser jeg, at vi kan lave en marketplace, altså man virkelig kunne lave en lille app store for spil og elementer deri, og så forskellige forlagere, leverandører, enkelt forfattere eller kreative spiludviklere osv., de vil kunne levere spil ind, som man så på en eller anden form for licens. Det handler også lige så meget omkring det der med, at aktiviteten kan bruges på forskellige måder. Ja. Det behøver ikke kun at være til ny viden, jo, men det kan også lige så godt være validering af eksisterende viden. Ja, lige præcis. Ja, begge dele. Så den kan jo være, altså aktiviteten kan også være i start af et kapitel eller slutningen af et kapitel. Ja. Ja, fordi det er ikke sådan, at vi har nogle grand delusions om, at det her det skal bruges hele tiden og alle ting. Det er bare et element, der skal bruges sammen med andre ting. Ja, det skal ikke være en erstatning for traditionel klasseundervisning. Nej. Det skal være et supplement. Supplement til det. Ja. Okay, fedt. Men som giver noget læringslyst og noget bevægelse og noget ekstremt. Mm. Jamen, variation af undervisning generelt også for eleverne også. Ja. Hvor langt er I kommet med det? Kan man købe det? Nej, ikke helt nu. Men I har lavet, markedsundersøgelse af fundet af behovet, identificeret det, lavet noget workshops, lavet nogle prototyper, så nu er vi er på prototypestadiet, vi har en prototype. Ja. Ja. Hvad skal vi nu finde på? Ja, vi har allerede lavet nogle få brugertests, som har været meget positive. Ja, så det næste skridt kunne være, at vi implementerer hele vejen igennem, og simpelthen får nogle elever til ud og prøve noget augmented reality ud på banen, og tager, om det er vennespillet eller en af de andre aktiviteter der, og så prøver den af med nogle lærerelever. Og det ved jeg, at de gerne vil være med til ud i. Ja, det vil de meget gerne være med til. Og så matematikken bag hedder, at der er 2500 grundskoler i Danmark. Mm. Og hvor mange af dem har en løbebane? Er det halvdelen eller sådan noget? I hvert fald. Ja, hvis ikke flere. Hvis ikke flere. Og så behøver vi, derefter kan vi sige efter Danmark, flere lande osv. Så der er et potentiale det er der. For at gøre det. Præcis. Og hvis vi virkeligheden siger løbebane, vi kunne også gøre det andre steder. Ja. Ja. I princippet kunne du flytte den fysiske brændsel til løbebane og svare til et andet sted. Ja. Så har du et værktøj, du kan bruge overalt. Men det vi har lavet indtil nu, det er, at vi bruger markeringerne for løbebanen til at identificere, så augmented reality ved, hvor den er. Ja, ja, præcis. Altså umiddelbart kunne man jo lave nogle kridtstreger på en skolegård. Ja. Men igen, hvis vi kan fjerne noget forberedelse, så er det fedt. Altså, det er kun af telefonerne og det digitale, vi skal tage med. Så man i hvert fald har et værktøj, du kan bruge overalt i alle fag, på alle niveauer, med minimal forberedelse. Rigtig fedt. Godt. Jamen, tak for introduktionen til Optøjer. Det var fedt at arbejde sammen med jer, og håber, at vi skal fortsætte det nu her. Ja, det tror vi også. I et eller andet spændende projekt, vi får sat op. Og tak, fordi I gad at kigge forbi. Tak, fordi vi måtte. Tak, fordi vi måtte. Så tak for i dag.